Men det var start til nogle ekstra trøjer med. De havde så heldigvis nummer 4 med, men ikke lige nummer 13. Så altså derfor spiller mexikanerne i dag med nummer 17. Lidt forsigtigt, men har været fuldt med her de sidste par dage, og er også klar til at sidde på bænken i dag. Til gengæld mangler vi William Klem. Han fik et slag på knæet i går. Så han, og ellers så må vi se, kunne forhåbentlig gerne være klar til. Dejligt vejr, og også en dejlig bane, som vi altså kender fra, jeg ved, Kevin Dix ved sin side, der her spiller frem mod Orle. Den prøver Huescas at nå op til, men ryger ud over sidelinjen. Huescas til den anden nye. Modstanderen i dag overvejende tjekker. Man har en på venstrekanten både en brasilianer og en forsvarer fra Liberia, kan vi vende tilbage til, men ellers er det tjekkiske spillere. Hvor Huescas går med frem og kæmper om bolden. Holder godt i den der Falk. Plads til Huescas i højre side. Skal vi se et indlæg. Han spiller flat ind. Der kommer det fra Diogo. Matson samler op, og så står det 1-0. Dejligt resolut sparket ind af Magnus Matson her, hvor vi har spillet. Huescas elegant spillet 1-2 der med Jordan Larsson. Er ideen god? Han får muligheden igen. Indlægget bliver clearet ud til Huescas. Hvad så der? Udmærket aktion, ellers er Huescas og Jordan kombinerer sig godt igennem i højre side der. Ender med får vi spillet ud det der. Ja, Jordan først i mandags skulle lige i gang. Det var også lidt varmere. Og spillere, der måske ikke kender deres træningskampe, har altså nu fået starten. Chancen fra start. Men endnu ikke. Indlæg som... Det er meget flot hættet ind netop af den 16-årige Jiri Panos, som jeg talte. Kontramulighed. Der bliver han snydt. Der er en anden, man kan se, om Kabongo kan komme fri til skud. Det kan han godt, men det blev en ufarlig afslutning, hvor jeg altså lige vil sige, men ikke ufarlig nok. Den smutter simpelthen under Nathan Trott. Spark til Huescas, der ømmer sig det efter sammenstødet med var det Cadu, brasilianeren. Der på. Og siden har det vel været en ganske Gara er på benene igen.